Yo, what up boys and girls, velkommen til den her YouTube video, hvor vi i dag kigger nærmere på hele mit setup og hele mit rum herhjemme faktisk. Det er nemlig blevet 2024, og derfor er det tid til at vi laver en opdateret setup video, og det er altså det I kommer til at se i den her video. Jeg lægger alle linksene til alle mit udstyr og alle mine ting ned i beskrivelsen, så hvis der er noget på noget tidspunkt, hvor I tænker sådan, vi kan vide hvad det er, eller det kunne jeg godt tænke mig at vide mere om, eller jeg vil gerne have sådan en, så lægger linksene ned i beskrivelsen, sådan at I kan finde dem. Men nu gutter, lad os bare hoppe direkte over på Zulia Elkammet og så vise jer, hvordan det ser ud herhjemme. Okay gutter, spænd, hvis vi altså lige gå ind på værelset her en gang, så er det herinde, vi streamer fra. Det er herover, vi har vores fantastiske setup, og det er sådan cirka 12 kvadratmeter det her rum her. Så jeg tror sådan cirka 3 meter den vej, og cirka 4 meter den vej. Jeg er ikke sådan den mest skarpe i elstreamer i hele verden, så I må lige leve med, at kameraet sikkert flyver lidt rundt. Nej, men hvis vi tager tingene sådan lidt fra en start af, så herover, det er herover, hvor vi har min hyldeting. Der er en stilsyskasse ned i bunden, hvor der ikke rigtig er noget i, så har jeg nogle af mine sko, som jeg går en del i. Så har jeg nogle flere sko heroppe, og så heroppe, det er så her, hvor jeg har alle de her fede produkter her, som jeg laver giveaways på en gang imellem til jer. Alt stilsivsudstyret, der står deroppe, og er klar til at flyve ud til jer. Skoene, det er bare nogle lidt tilfældige Air Forces. Nogle af dem bliver der gået en del i, og nogle af de andre, dem bliver der altså gået knap så meget i. Det kommer lidt an på, sådan lige hvor dyr skoene er og sådan noget. Jeg har lidt forskellige sådan tøj og sådan noget, som jeg så bare vælger nogle sko til. Så jeg kan godt lide at style ud fra skoen. Så for eksempel, hvis jeg skal have noget sort på, så kan jeg måske godt lide den her, fordi at du ved, så kan jeg have en sort top på med en sort buks, og så lige ramme en sort strive der med en orange sko, der sådan lige breaker det hele lidt. Det er ellers så dem hernede også meget nice, hvis man skal have noget olivengrønt eller et eller andet på i den stil. Så kan de sgu være meget fede, synes jeg personligt selv i hvert fald. Så går vi videre herover til mit bord. Herover der har vi min lækre controller fra PlayStation af. Det er så her, man skal huske at sige hashtag at og alt det der. Det er en, jeg har fået sponsoreret af PlayStation, der kan skifte dutter på og alt muligt crazy stuff. Der er selvfølgelig link ned til den der beskrivelse, ligesom der kommer med alt andet her. Det er bare en almindelig PlayStation-stik dernede under, så har jeg nogle pokaler for nogle ting, jeg har været med i en gang. Nogle af mine smykker fra Trend her med, der er også et link nede i beskrivelsen. Jeg har et ur her også, og mine Ray-Ban-solbriller, hvis jeg nogensinde lige skal bruge dem. Så har jeg en kæmpe stor lyserød bjørn herover, fordi hvem kan ikke godt lide at have en kæmpe stor lyserød bjørn der. Så har vi flere sko, så har vi Red Bull i alle smagens farver. Jeg tror, det er næsten dem alle sammen. Jeg tror ikke, den røde den var der. Så har jeg herover lidt forskellig alkohol, noget vodka og noget værk, noget un shots og sådan noget, hvis der nogensinde bliver brug for det. Noget X-Gamer, fordi at de sendte mig helt vildt meget af det en gang, så jeg drikker det ikke rigtig så meget mere. Og så har vi hernede mit køleskab, hvor jeg lige pt. Har ikke særlig mange sodavand, men Red Bull og Monster nok til, hvis nu man skulle blive tørstig eller noget i den stil. Herover så har jeg lige et slips til at lægge af en eller anden grund, så har jeg min telefon og min powerbank til, når jeg er ude i elstream. Gør jeg ikke så meget mere, men du ved, det er nice nok at have det til at være. Så har Twitch engang sendt mig en 4 på stribe, så når vi engang er færdige med at spille det på Refsgaards forhæt, så kan vi så kan vi lige ramme den i ellers. Så har jeg en flot plakat af en odder, hvor der står Remember to love each other, hvilket er fucking grineren. Så har jeg sådan en her, det er sådan en, der renser luften og sådan sørger for, at det er koldt herinde om vinteren. Eller undskyld, varmt herinde om vinteren og koldt herinde om sommeren. Så har jeg herover et helt nyt SteelSeries Arctic Nova Pro, som jeg slet ikke har brugt endnu. Både kassen og det hele står herovre, fordi lige pt. Der kan jeg altså bedre lige at bruge det her, som er et SteelSeries Wireless Pro, tror jeg. Det er lidt dårligere headset i på sådan statsene, men jeg ved ikke. Jeg kan meget godt lide det her headset, og jeg hader at skifte ud af mit udstyr, fordi hver eneste gang jeg gør det, så tager det lang tid for mig lige at tilvende sig det og alt sådan nogle ting. Så ellers her herovre, der har jeg en masse kasser og sådan noget med ting, hvor der ikke rigtig er noget i nogle af kasserne, men det er altså herovre, hvor jeg har kasserne til alle de ting, som jeg så bruger til mit udstyr. Og så kommer vi altså til det, som langt de fleste nok giver en fuck for, og det er altså sådan her cirka det normalt ser ud, når jeg streamer. Sådan her ser det normalt ud. Der har jeg mine tre skærme her. Herovre, det er den skærm, hvor jeg ligesom har både min Twitch-chat på, og jeg også har mine alerts. Dem herovre, der plejer der at være sådan, du ved, der plejer der at stå her, hvem der har soppet og sådan noget. Og så herover til venstre, der kan man altså se, at der er FNCS leaderboardet. Hvis for eksempel vi laver FNCS, og det skal op på skærmen, så har jeg altid sådan lidt plads herover til venstre, hvor der ikke er noget, sådan at jeg kan smide det op på streamen, hvis nu at I også kan se. Så har jeg keylight herover bagved, det er bare sådan lidt et tilfældigt keylight. I kan lige få lov til at se, hvad det hedder der, men det er egentlig ikke sådan noget specielt. Det er bare sådan en djævel, der sådan står og lyser lidt op på væggen, sådan at kvaliteten på kameraet det bliver en lille smule bedre. Hvis vi går igennem det en for en, så lad os sige, at vi har en arm herover. Det er en rød PSA-arm, og på den der sidder der en SteelSeries Alias Pro-mikrofon. En mikrofon, jeg er rigtig glad for, og som er rigtig, rigtig, rigtig smart, især hvis man har dobbelt PC-setup, fordi at der ryger altså et XLR-kabel ind,
så kommer den her ned i den her boks, der er hernede, hvor man kan se, du ved, at den registrerer, hvad der sker og sådan noget. Du kan både mute lyden, du kan mute alt din lyd på dit headset, men du kan altså gøre lidt af hvert på den her skrue op og ned på knapperne her også. Og det er rigtig, rigtig smart, især hvis man har Dolby PC, fordi der er to udgange på USB fra den her boks her, hvilket betyder, at du kan få en ledning over i hver computer. Som I kan se, så er der også mega rent herhjemme, hvilket er fucking nice. Men sådan er det at have en golden retriever, den fælder, og det er ikke worth at prøve at gøre rent, fordi der går bare to dage, så ligner det lort igen. Så har jeg mit kamera her, og det er et Logitech-kamera, et C922, tror jeg det hedder. Tre skærme. I midten er det en 240 Hz, og i siderne, der er det altså 144 Hz. Jeg er ikke helt sikker på, hvad for nogle skærme det er, men jeg prøver lige at finde ud af det, så skriver jeg lige ned i beskrivelsen til her. Så har vi også selve keyboard og værk her, der er lidt mere spændende her. For jeg nok, det her det er et Apex Pro. Jeg tror, det er fra 2020 eller sådan noget, men det virker altså stadigvæk helt overdeles perfekt nok for 2022, kunne jeg forestille mig. Jeg snart har en af de nyere versioner. Grunden til, at jeg rigtig godt kan lide det her keyboard her, det er altså fordi, at de har det, man kalder Omni Keys nede i, hvilket betyder, at man selv kan customize, hvor langt ned man skal trykke en knap, før at den registrerer, at der er blevet trykket. Man kan se her, at det er sådan halvvejs ned, jeg cirka skal trykke knappen, før at den registrerer, at der er blevet trykket. Men det kan man altså selv bestemme. Nogle gange kan man godt lide, at det bare er sådan, man bare snitter knappen, at så registrerer den. Andre kan godt lide, at knappen skal hele vejen ned, så man ikke fatfinger så meget. Men det er altså et keyboard, der kan customizes rigtig, rigtig, rigtig meget. Det er derfor langt de fleste pros, de bruger det. Så har vi herover mit Stream Deck, og med Stream Deck, det fungerer sådan, at der er lidt forskellige knapper. Der er en reklameknap, og så er der nogle forskellige scener her, og så er der en recordknap. Og den måde, det sådan lavpraktisk fungerer på, det er, at hvis jeg for eksempel har mit tingeling herover, så har jeg hernede, så kan jeg sige, bum, nu kunne vi godt tænke os at skifte scene, så i stedet for, at jeg skal sidde og tabe ind og ud og sådan noget, så er det altså bare sådan her, vi gør det. Så var det mit headset, og det var, som jeg snakkede om tidligere, det er et SteelSeries Wireless Pro. Det er det headset, jeg har brugt i 2,5 år, tror jeg. Det er også ved at være en lille smule gammelt. Det kan godt ske, at det snart skal skiftes ud, men jeg synes, at det virker helt overaldeles fantastisk. Der er batterier her i siden. Man skal aldrig rigtig have slået headsetet til computeren. Man kan bare bruge det batteri her helt op, og så er der altså sådan en boks herovre, hvor man kan have sit batteri til at lade samtidig med, at det andet batteri det bliver brugt i headsetet. Så du skal aldrig nogensinde have selve headsetet slået til computeren. Hvilket jeg synes er vanvittigt smart, fordi langt de fleste andre headsets, der er det sådan, at de siger, det er trådløst, men så i hvert fald halvdelen af dagen, der skal man sidde med ledningen i computeren for at lade headsetet, hvilket ikke er særlig smart. Så lad os tage det her, og så lægge det her over en gang, så er vi altså kommet til mus, og der bruger jeg en SteelSeries Prime Wireless mus. Det er en helt fantastisk mus, og grunden til, at jeg især godt kan lide den her, det er fordi, at den er wireless, som jeg sagde lige før, men også, at det ikke er en symmetrisk mus. Jeg kan godt lide, at mus har den der buning hen over midten, sådan at den ligesom passer meget bedre til hånden. Den her mus her, der ligger man bare lige hånden direkte ned på den, og så er det ligesom hånd i handske. 100% perfekt. De her kamera her, det går godt nok, at min musemåtte noget dirty. Ligner min musemåtte helt vildt beskidt, det er den altså ikke. Eller det kan faktisk godt ske, at den måske bare er det. Hvem ved? Det her det er en Zoe GSR SE musemåtte, og den har jeg brugt i meget, meget lang tid. Nede under den, der har jeg en SteelSeries, jeg tror det hedder QZK, eller sådan noget QCK. Kæmpestor en, som jeg bare har til sådan at stå her. Sådan til at ligge for at gøre det sådan mere jævnt. Så har vi hernede, der har vi mit fantastiske ledning management, og så har jeg min computer, hvor jeg også lige skriver, alle speksene nedenunder. Men det er en 3090 RTX halløj, og der er noget i9 i, så det burde give rigtig mange FPS, men jeg synes godt, at den nogle gange kunne køre nogle flere FPS. Ellers så tror jeg faktisk, det var det, jeg er sådan lidt, det går meget hurtigt, når man bare lige viser setupet lige hurtigt. Så tusind tak skal jeg, fordi jeg har set den her video her, det har været 10 ud af 10. Og hvis der er nogle af tingene, I skal bruge, så husk at smide linksene ned i beskrivelsen hernede. I må have en fantastisk dag. FNCS videoerne er på vej igen allerede for om 2 dage, og så er der jo altså FNCS Heats allerede i den her weekend her. Så pas godt på jer selv, og vi ses igen i næste video.